Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraftfors FIFA, velkommen til episode 1 af en ny serie, jeg har glædet mig super meget til at lave her i løbet af det seneste par dage, som altså er en Drogba Road to Glory. Egentlig hvad jeg tænker mig at kalde serien er ikke 100% sikker på endnu, altså navnet på serien kan skifte i løbet af de næste par episoder, men lige her til at starte med går jeg altså med Kongens Vej til Succes, som I også kan se nede på titlen. Hvis I har bedre forslag, så kommer det ned i kommentarerne. Hvis der kommer et bedre forslag end det jeg allerede går med, så bruger jeg det. Inden vi går i gang med videoen, vil jeg lige hurtigt give et meget, meget, meget stort shoutout til en af mine rigtig gode venner, der altså hedder Adam Turan Comps her på YouTube. Der er link til ham nede i beskrivelsen. Det er altså ham, der har lavet min intro til den her serie. Jeg der fulgte mig helt tilbage i FIFA 14, den intro jeg havde til Kongen Vender Hjem, som også var en Drogba Road to Glory dengang, den er altså også lavet af ham. Så jeg vil selvfølgelig sige et kæmpe tusind mange gange tak til ham for at have lavet den her intro, for at tage sig tid til overhovedet at ville gøre det. Han laver altså selv en hel masse, hvad kan man sige, fodbold edits på sin kanal, så hvis du har lyst til at gå ned og tjekke noget af det ud, så er der link til ham ned i beskrivelsen. Gå ind og subscribe og sige hej fra mig af. Og ja, så skal vi egentlig bare direkte i gang med serien. Så som I kan se her, så har vi altså vores hold her. Det er sådan set, hvad kan man sige, et starterhold. Det vil sige, godt nok har jeg haft den her klub i noget tid, I kan se jeres billede her, hvad er det? Ja, over 150 kampe her med holdet, eller med klubben, men de her spillere, som I ser på holdet, det var alle de spillere, jeg fik i min, man kan sige, startpakke helt tilbage, da jeg startede klubben. Udover selvfølgelig Drogba, som I kan se her foran. Så derfor tænker jeg, at det er jo fint nok, så kan vi lige så godt bare starte med de spillere igen, som om at jeg havde startet en helt ny klub selvfølgelig. Så hvad det sådan helt præcis kommer til at gå ud på, det er altså, at vi spiller i guldkoppen, det vil sige mesterskabsskjoldturneringen, det er meget svært navn at sige. Og der spiller vi så i den kop, og det er det eneste, vi gør. Og det kan godt være, at det lyder lidt kedeligt, men lad mig lige forklare reglerne her. Jo længere vi kommer, jo bedre præmier er der også. Så sådan kort sagt, så går det ud på, at jeg må ikke selv køre nogen spillere til holdet overhovedet, bortset fra en enkelt regel, som jeg forklarer senere. Den måde, vi skal få spillere til vores hold og opgradere holdet, det er altså ved hjælp af pakker. De pakker her, det er ikke bare nogen, vi åbner for sjov. Det vi altså gør, det er, at vi åbner pakker ud for, hvor langt jeg når i guldkoppen. Det vil sige, hvis jeg ryger ud i aller første runde, så må vi altså åbne en ganske normal bronzepakke. Hvis jeg ryger ud i kvartfinalen, så må vi åbne en ganske normal sølvpakke. Hvis vi ryger ud i semifinalen, må vi åbne en ganske normal guldpakke. Og hvis vi ryger ud i finalen, altså taber finalen, så må vi åbne en premium guldpakke. Men hvis vi vinder finalen, så må vi åbne en premium guldpakke, og så må vi så det, som jeg forklarede lige før med, at så måtte jeg selv vælge en spiller. Det vil sige, hvis jeg vinder finalen, må jeg åbne en premium guldpakke, og så må jeg selv købe en spiller til holdet af fuldstændig eget valg og sætte ind på og opgradere. Så det er den eneste måde, jeg selv kan købe spiller på, det er altså ved at vinde finalen, så må jeg købe en enkelt. Men så vi tager den igen. Første runde, bronzepakke. Anden runde, sølvpakke. Tredje runde, guldpakke. Fjerde runde, premium guldpakke. Vinder fjerde runde, premium guldpakke, og vi må vælge en spiller til holdet. Der er også en regel, der gør, at vi kan få lov til at åbne en premium pakke, altså en premium version af pakkerne her. Det vil sige, hvis vi rører ud i første runde, men Drogba scorer et mål, så må vi åbne premium bronzepakken. Og det samme med sølvpakke, hvis vi rører ud i anden runde, og Drogba scorer premium sølvpakke, og så videre med guldpakke også selvfølgelig. Rører ud i semifinalen, men Drogba scorer, så må vi åbne en premium guldpakke. Hvis vi vinder finalen, og Drogba også scorer, så må vi altså åbne en premium jumbo guldpakke. Og hvis det ikke er muligt at købe en premium jumbo guldpakke på det tidspunkt, hvis vi vinder finalen, og Drogba han scorer, så åbner vi bare to premium guldpakker. Jeg ved ikke, om det lyder meget indviklet. Jeg går ud fra, at I ved, hvad jeg mener i hvert fald. Ellers så kommer det selvfølgelig langsomt hen, når vi begynder på serien. Og så lige den aller sidste regel. Det er altså, hvis Drogba scorer tre mål, det vil sige et hattrick, så må vi også selv vælge en spiller til holdet og opgradere. Og det er som sagt kun to måder, vi gør det på. Det er, at hvis vi vinder finalen, og hvis Drogba scorer hattrick, og det kan være i hvilken som helst kamp, det er lige meget om det første, anden, tredje eller fjerde kamp. Hvis Drogba scorer hattrick, så må vi også vælge vores egen spiller. Så ja, jeg håber ikke, jeg har forvirret jer for meget i hvert fald. Og ja, det er jo sådan set heller ikke meningen, at halvdelen af første episode bare skal være til at forklare reglerne, men det bliver jeg lige nødt til i hvert fald. Så udover det, så skal vi sådan set bare direkte i gang med en kamp. Og her kan vi altså se, at vi går ind i første kamp, som sagt, med vores fuldstændig normale starterhold. Og vi håber selvfølgelig på, at vi kan gøre det lidt godt, så vi mindst kan få nogle okay pakker. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Og jeg glemte selvfølgelig også lige hurtigt at sige, at det er selvfølgelig en mindre detalje, men vi spiller altså to kampe per episode. Så nu ved I det. Okay, jeg kan lige hurtigt se her noget, jeg ved ikke, om vi nåede at fange det, men de spiller altså med en gæst her, vores modstander, som vi kan se. Så det er altså 2-1 her, og god damn et hold. Det skal nok blive sjovt. Jeg dropper med bolden igen. Travis prøver at løbe ud på kanten der. Kommer faktisk igennem der. Der er ikke offside. Skyder på mål der, Travis. Bliver så lige bokset ud. Og Drogba i sin første kamp er vores første målscorer. Ja, det var egentlig lidt dumt, den faldt til ham, fordi Harbler, han gider jo bare ikke at skyde til den første gang, men den falder altså til Drogba, og kan det være mere passende i første kamp her i serien overhovedet?
god ending af hans målmand der, og så, ja, perfekt assist af Harbour til Drogba, 1-0. Så er det Drogba, der løber her. Uff, det er en god aflevering i dybden der til Walcott. Kan Holland følge med ham? Det kan sådan set. Okay, jeg ved ikke, hvorfor han ikke bare løber med Walcott, han kan jo løbe frem på, uden problemer. Det er kurs med bolden, Drogba i dybden. Ah, det er en god aflevering, det der. Det ender så med at blive alligevel, fordi at hans forsvarsspiller er ikke særlig klog i hvert fald, og Suarez gør det til 2-0 til os. Drogba med mål og assist allerede. Eller var det egentlig assist? På en måde assist, der Drogba i hvert fald. Suarez gør det til 2-0 for 12 minutter. Det havde jeg slet ikke forventet det her, men I'll take it. Så der sover med bolden der. Finder Strida i dybden. Finder Drogba. Åh, Drogba er så tæt på at gøre det til 3-0. Der. Godt vundet der, Jum. Kommer lige udenom der, Strida bliver godt nok lige taktet. Har den igen der. Strider med bolden videre til Harbour. Finder Drogba i dybden, der ikke offside der, Drogba. Ind i banen der. Skyder på mål, Drogba. Det er faktisk meget farligt forsøgt der lige at sætte den i det korte hjørne. Spiller han kort der til Holland. Videre til Strider. Op til Drogba der. Kommer. Næs. Den igennem. Okay. Simpelthen lidt disconnect. Jamen, fantastisk. Jeg går ud fra, at vi får sejren her. Vi kan lige tjekke en gang selvfølgelig her. Vi var jo fuldstændig dominerende, og hans hold var vildt endda. Eller deres hold var vildt endda. Skulle faktisk have scoret flere mål. Ærligt tror jeg ikke for. Han kunne sagtens have fået et hat-trick i den her kamp i hvert fald. Men vi er videre til kvartfinalen. Jamen, det er jo fantastisk. Så det vil sige, at vi er altså oppe på en sølvpakke lige nu. Og her kan vi altså se det hold, vi skal møde i kvartfinalen. Næsten fuld Bayern-hold der lige med Hummels i Dortmund-versionen af en eller mærkelig grund, og så Dani Alves på højre bakken og Courtois på mål. Det er lidt mærkeligt valg der, men ellers ser det faktisk rimelig vildt ud. Müller, Lewandowski om foran der. Costa og Rive kanterne. Det skal nok blive spændende. Drogba med bolden der. Så kan Drogba faktisk løbe helt frit, men jeg ved ikke, hvor smart det er at sende den til ham. Han er meget langsom. Han kommer faktisk igennem der, okay. Kommer uden af forsvarsspilleren, det er også Drogba. Tæt på, kan det sætte, når det er Drogba. Ej, det må læse den der ellers. Det må læse den der også, men okay. Det var den der også. Vi får fat i bolden der. Suarez videre til Harbour der. Harbour er lige ved at komme hjem. Suarez med bolden der. Så vi prøver skuddet. Fin redning af Courtois er det faktisk. Ja. Jeg skulle lige til at sige nøjer, men det er det jo ikke. Det er Courtois en af mærkelig grund. Der spiller en kort til Montoya. Videre til Jung. Så der manden af der. Videre til Harbour. Okay. Vi presser altså hårdt på her. Han skulle ikke tage fat i bolden. Nå. Kursas, ja, okay, Kursas fat i bolden der. Pis. Der, Drogba med bolden. Hvad kan han her, Drogba? Skyder på mål der, Drogba. Come on. Der kan vi lige nå en sidste chance, inden der bliver ført til halvleg. Det kan vi faktisk godt, Dennis Suarez der. Er igennem, så skal den loppes der, og den står 1-0 til os. Og det er fuldt fortjent der. Fantastisk op, som vi får lige der bliver ført til halvleg der. Jeg har faktisk kaldt ham Dennis Suarez mega mange gange nu, og det hedder han bare ikke. Det er ham der fra Barcelona, der hedder Dennis Suarez, men i hvert fald, ham her Suarez her. Mathias Suarez, tror jeg, eller sådan noget. 1-0 til os. Fantastisk. Spilleren allerede godt rundt her, han er lige givet bolden op. Det er rigtig farligt, det der. Godt taget af vores målmand, det må jeg ikke hjem. Så kører han ud på højre siden der. Jong skal ud af fat i ham, det får han overhovedet ikke. Formår overhovedet ikke på fat i ham der. Vi har en forsvarsspiller til at vende og takle. Han er hele vejen igennem der. Og den ligger altså lige i hænderne på keeperen. Sikke et opspiller, han forlader der alligevel. Så er han igennem der igen. Nu begynder han at presse lidt på. Godt indlæg der. Det er så godt taget af vores målmand, det der. Hjørnesparket der. I saksespark igen. Nej. Han var ved at skrive over saksespark der. Hvad sker der? Sov der videre til Montoya. Sov, du må gerne løbe videre. Ja, det er faktisk rigtig godt lavet. Der. I dybden til Suarez også. Skydes på mål. Ja tak. Gør det til 2-0 Suarez der. Midt i to kasser der. Og så ligner kampen mellem andre lukket, jeg vil ikke sige noget for tidligt nu selvfølgelig, men fantastisk opspil, vi får lavet det også, vi ser den lige igen. Vi får ikke backhealen, eller hvad hedder det, altså hele afleveringen med, det var faktisk rigtig godt lavet ellers, men 2-0 til os. Så vinder bolden der, Drogba med bolden, kommer igennem forsvaret der, Drogba, så skal den altså også være der. Oh my god, Drogba, hvor har han brændt mange chancer i den kamp her, det er eddermame sindssygt. Kom så Drogba, nu skal den være der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, Drogba. Han har haft sådan 400% chancer nu eller sådan noget. Han har brændt alle fire. Hvad skal der ske? Bare et hurtigt indkast der. Til Wembacher. Suarez med bolden der. Skal han op og lade hat-tricket? Det er i hvert fald godt lavet der. Han får
gjort her? Kom så, Drogba. Kom så, Drogba. Kan han gøre det? Kan han gøre det? Kan han gøre det? Han sender forspilleren af der. Sætter forspilleren af. Ikke, eller noget. Ja, han kommer sådan. Nolan igennem, Drogba der. Kommer. Ja, nej. I kommer on, Drogba. Igen. Igen. Ja tak, Drogba. Han gør det. Han gør det 3-0. vi gjorde så også bare. Jeg går bare alt, der står i min magt, for han skulle have det mål der. Og han får det altså sådan. Det er sådan, du skal gøre, Drogba. Det er sådan, man sparker dem ind. 3-0 til os. Og så bliver kampen altså også fløjtet af her. 3-0 til os. I begge kampe kan man ikke godt sige, fordi den første var det sådan set race quit eller disconnect, så man vinder automatisk kampen 3-0. Så det er fantastisk, at vi kan se alle Drogbas kæmpe muligheder. Her han får altså kun scoret et mål alligevel. Vi kan lige prøve at se hans skud på mål. Han havde 6 skud, 5 på mål, scoret et mål, Drogba. Han skulle have scoret hat-trick i den kamp, ved at næsten gå så langt at sige. Og det er jo selvfølgelig lidt en skam, at vi ikke rigtig formår at gøre det. Så vi har faktisk ikke rigtig nogen opgraderinger her i første kamp, eller i første episode, men det er jo egentlig faktisk også en god ting, fordi at det, altså, grunden til, at vi ikke har fået det, er jo fordi, vi ikke har røget ud endnu, så vi ikke har haft mulighed for at åbne en pakke, så det er jo faktisk fint, kan man sige. Så ja, vi kan se 2-0 her i første kamp, eller 3-0, og 3-0 her i anden kamp, og så Drogba med 2 kasser indtil videre, og Suarez med 3 kasser, tror jeg det er. Så det tegner jo faktisk rigtig godt, selvom vi spiller med bronzehold, næsten fuld bronzehold, så, men okay, jeg klarer ikke selvfølgelig. Vi er altså i semifinalen, og som sagt, så spiller vi kun 2 kampe i episode, det vil sige, at semifinalen og finalen, måske, bliver altså i næste episode, og der kommer vi altså også ligegyldigt hvad til, inden jeg får åbnet nogle pakker her. Så ja, det var så det for den her episode her. Jeg håber virkelig, at jeg nyt videoen. Det er altså de her regler her, nogle er faktisk fuldstændig selv har fundet på. Det er også derfor, at reglerne måske er mega dårlige, fordi jeg selv har fundet på dem. Så hvis der er nogle regler, I føler, man kunne lave til serien, som ville være anderledes, som ville gøre serien bedre, så bare skriv alle forslag, jeg har nede i kommentaren, så læser jeg alle sammen igennem. Og hvis der er nogle gode forslag, så skal jeg nok bruge det. Så ja, udover det, så er det sikkert rigtig, at jeg siger, at det er tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Jeg håber virkelig, som sagt, I har nyt videoen. Hvis I har, så vil jeg selvfølgelig meget gerne smide et like for en episode 2. Jeg kan ikke sige, hvornår den udkommer endnu, men jeg kan i hvert fald sige, at der kommer en meget, meget speciel video her på fredag. Så den håber jeg virkelig, at I ser frem til. Og som sagt, jeg håber også, at I har nyt første episode af min nye serie. Så ja, igen. Tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at smide et like, hvis I har nyt videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.